Har I nogensinde haft det der problem med at have et kamera, som man kan tage med på ferier, og så også til noget actionsport, som f.eks. stå på ski, eller køre motorcykel, eller mountainbike? Så er GoPro noget for dig. GoPro, det er et meget holdbart kamera, som kan holde til det meste. Til alt det der med hårde støde og til vand. Kameraet det filmer i en meget høj kvalitet, så du vil vise præcis hvad det var du ville vise. Vi har valgt at kigge på det enkeltes behov, og vi har valgt at gøre den så meget brugervenlig som overhovedet muligt. Det er nogle meget simple knapper der er på det GoPro, og det er også meget nemmere at få den monteret, hvor end du har lyst til at få den monteret, siden der er mange forskellige muligheder inden for beslags og sådan noget. Du kan montere den på brystet, på cyklen eller på hjelmen eller andet. Ideen er at kunne optage præcis det man søger, og man kan få fantastisk kvalitet, selvom det er et meget lille kamera, som kan ses på billedet her. Hvis du er en meget aktiv person, som gerne vil vise eller bare selv gemme den oplevelse du har haft inden for en actionsport eller en ferie eller noget, så kan du bruge det her GoPro til at fange det i meget god kvalitet. Og det er meget nemt i forhold til det du leder efter med brugervenlighed, og hvor nemt det er at optage og uploade den. Det kan uploades med wifi over din mobil, hvor GoPro så forbindes til telefonen med sit eget wifi, hvor du så bruger dens app. Og der er også mange andre indstillinger inden for GoPro, som gør det meget nemmere for dig at uploade og optage og vide hvilken vinkel du skal filme fra. Det er det bedste kamera der er på markedet lige nu. Det er en meget god kvalitet, og så er det også meget småt. Og der er en hel masse ekstra dele til det her GoPro, så du kan sætte den hvor end du har lyst til, på styret, på hjelmen, på bilen, eller hvad det nu det skal bruges til. Og det kommer med en masse forskellige tilbehør, som I ser her. Og så giver det også bare en masse muligheder til at fange det perfekte video.